Hvor shotguns? Ja, slap af. Bare æd. Jeg går og dræber dem nu. Æd. Markus, kom her nu. Ej, skjold! Jeg holdt skjold! Morse holdt skjold! Tjek streamen! Morse holdt skjold! Morse holdt skjold! Tjek streamen! Jeg er nu bag dig, din fucking idiot. Nej. Vi skal... Kom, lad os svømme, Nikolaj. Vi svømmer. Nej, de kan ikke gå ud i vandet. Kom herud, Nikolaj. Kom herover. Hvad er klar til at spise? Jeg er fucking i vandet. Hvad er klar til at spise? Jeg spiser. Spis. Ja, jeg har spist. Hvorfor dør du, bro? Hvorfor dør du? Jeg er i vandet. Jeg er druknet. Nej. Hvad laver du, bro? Vi skal have nogen til at klippe det. Go. Nej, jeg har lige munden fyldt med mad. Er du klar? Kom. Jeg er klar. Jeg er inde. Klar. Jeg er inde. Dobbelt V. Nej. Spawner i lava. Hvad sker der? Jeg krasser. GG. Jeg krasser. Jeg krasser ikke. Nej. Mor stille. Nej, jeg har spist golden apple. Kom væk. Ikke gå med. Så der er ikke noget galt med mit. Nej. Den er på 4500 nemlig, så jeg ved heller ikke lige. Så jeg har uld, men man skal have det samme farve, skal man ikke? Jo. Med grise. Så kan jeg sgu ikke lave noget. Så mangler jeg en grå. Og det er så. Det bliver nat, så hvad gør vi så? Jeg har sygt mange forhold. Ja, nice. Farm. Den ting. Rudi er slet ikke vant til... Nej, Bodil han er ikke vant til streamermiljøet. Nej, det er crazy, det der. Jeg kan slet ikke finde Den nye Twitch-streaming der. Okay. Ellers kommer hele fucking forholdet til efter os. Skal du godt gøre det, ikke? Nej! Har du så hvilken verden ved du ikke så ved? Hvad skal vi? Dobbelt V. Nico, har du en pie chart, eller skal vi bare... Vi inside. Shit, pas på. Hvad sker der? Jeg krasser, GG. Jeg krasser. At det bare begyndt at løbe lige, så what the fuck? Har jeg en hvad til det? Vi skal bare lige finde ud af, hvor vi får det, der er fortid. Nej, vi skal faktisk skrive korsen ned. Jeg skal sætte de korsen ned, så du Jeg har stadig ikke noget skjold, Nikolaj. Jeg lige fået sådan et. Har du ikke... Oh my... Jeg har selvfølgelig ikke jern tilbage. Jeg har iron. Du må tage. Jeg kan selv lave det. Nico, hvor er det? Jeg skal... Man kan du tage Selvfølgelig har du aldrig spillet Minecraft før, Lukas? Altså, vi venter jo... Tak, Brody. Tak, Brody. Det er okay, Nicolaj. Wow, fuck, vi er low. Holy shit. Ja, der er nogen, der ikke har ikke med. Mad. Lige til ned, Brody. Jeg kan ikke gøre det der silverfish for mig. Prøv. Fuck. Hvorfor krasser du? Log in. Hvorfor krasser du? Ikke gå derind! Vi går ikke derind, mate. Lukas, ikke gå derind. Nej, mate! Nej! Jamen, det er GG. Det er Markus. Markus, han slukkede sgu mit vandbad. Jeg er lidt Hvorfor er der silverfish? Hvorfor fanden lukker du hullet, mate? Hvad er det for en AI, der er inde på min stream? Prøv at læs chatten. Er vi klar, eller hvad? Kom nu, chat! Der er en, der hopper i gang, fordi det går vel ikke. Kan vi få nogle W's i chatten, eller hvad? Jeg ser den glitcher. Let's fucking go. Ja, præcis, det er det, jeg sagde. Jeg prøver nu. Let's fucking go. Ja, jeg røg ind. Han er inde. Jeg er også inde. Okay, vi er på platformen. Men det er faktisk fint, ja. Dreng, skal jeg bare gå ind? Ja, kom ind. Hvorfor en gamle leaves, du har? Ja, tak. Dreng, Fucking klar Minecraft, chat! men jeg er ikke inde. Hvad skal vi skyde? Hvorfor ikke inde? Ikke kig på Endermans, gutter. Jeg er ikke inde, dreng. Jeg er også Endermans, det skulle være rigtigt. Hop ind og ud af den, Maus. Jeg kom ikke ind. Kan man godt skyde, selvom der er hegn rundt om? Jo, hvis du skyder ned underfra. Fuck, skal jeg gå her? Dobbeltlæs. Kom med det. Fucking vildt. Gå ind! Ja, vi døde. Hold liv. Fucking løb, bare, gutter! Tag fucking sammen! Nej, gutter, det mener I faktisk. Lukas, du skal lade være gå så tæt på den. Du skal ikke fucking Klip det, chat! Vi døde ikke, chat! Klip det! Jeg tog waterbucketen frem, gutter. Jeg tror lige, jeg skal have den på 3 i stedet her. Enderman er ikke glad for mig. I skal bare vente. Endermanen dræber den, sgu da. Er det mig, der dræber? Bodil, hvordan tør du at stå inde i midten, Bodil? Det er det Bodil til Minecraft Speedrun. Han ved, hvad man gør, hvis man ikke er skadet.
Dolvis i chatten! Flere Okay, I'm Dolvis! in the pearls. Nu kan vanvittigt der. Wait, Og jeg misser sgu. Skud den igen. Okay, I ramte den så godt der, gutter. Og jeg ramte også. hej bror. Der er vi mange på ramme. Jeg er cheers, tilbage. Jeg er sikker på, at vi har Dolvis Marcus for at ramme. Første gang, mand. Bot. Ej, så fint. Ja, bare slap noget af. Det er bare lidt drillerier, altså. Fuck, jeg lå derinde lige pludselig, mand. Jeg kan jo ikke Der er se, 3 den pils er tilbage. væk. Der er meget lige skud. Det er bra. Hvad gør vi så, hvis vi ikke har flere pile? Den purger. Ja, jeg kan hjælpe tilbage. Hvad er det, du laver? Do your thing. Do your thing, Brody. Det er sygt meget, jo. Pas på den, når den kigger der. Du kan ikke skyde, du kan ikke skyde. Du kan ikke Har du ikke fucking flame? Eller nu, når han rammer Nej, dragen, sker? det er bare, når man rammer dragen. Ja, jeg har flame. Tak for Dolvis, Diff. Spam dem, Diff. Spam dem. Send det til din... Der er sgu ikke, jeg sidder med alt for mange viewers, men der er sgu ikke nogen, der sender Dolvis i chatten. Nej, jeg skal om det. Det er fandme ikke i orden. Men stadig W viewers. Dolvis, Diff. Jeg tror, jeg havde den langsom chat på, så han ikke fik skrevet i det. Spray den. Oh god, lige over mig. Den flyver den igen. Øj, vi dræber den nu, sgu da. Hype på cam, hype. Nej, jeg blev dræbt af en Enderman. Hvad sker der? Luk ind. Klip det, chat! Klip det! Klip det! Hey! Hey! Kom nu lidt! 20 kroner, hvis du hopper ud. Jeg kan godt hoppe ud nu. Jeg må gerne hoppe ud nu, ikke? Nej, bro. Okay. Klip det, chat. W. Kom nu lidt. Hvorfor vil du betale? Skal jeg betale nu? Skal jeg betale den? Jamen, jeg bliver krasset af alle Endermans. Åh nej. Hvis du sådan dør, det er fucking sjovt. Nå, der. Gør du forhåbentlig ikke. Gør du Ja, forhåbentlig den er ikke. Det er, du kan løb. Du kan Hey, løb. klip det! Klip det, chat! Kom nu lidt, vi klarer Minecraft! W. Hey, hvor er det vildt, det der. Mors, det er vildt. Dolvis. Hey, Dolvis. 30 Ej, hvor er det vildt, det der. Jeg er free. 20 mindre end... Ja, Nico, første forsøg herfra, ikke?